Der er hug i sø 1 igen. Det tog 20 minutter. Og det her, det er en af de flotte kildeørreder, der er i søen. Den tog en MEP størrelse 4 i rød-hvide farver. Og jamen, det er sø 1, og det er fangdinfisktilmiddag.dk. Det kan jo næsten ikke blive bedre. For 3 minutter siden, der var der en sølvblank regnbuer, der blev på krogen. Så den der med at fange din fisk til middag, den er faktisk god nok. Vi skal bare bruge det rigtige grej. Og her er der som ikke med ind i den, der er en god spænder, og så er der en 0,25 line og en 7-fods stang og et billigt, men godt fastbolighjul. Og det er en rigtig flot fisk, den her. Det er en rigtig flot fisk.